Hej allesammen, så er det tid til del 6 af serien Min Heste igennem tiderne. Det her bliver heller ikke den sidste video, og der kommer et par stykker mere, så jeg håber, at I vil synes lige så godt om den her og de næste, som der I har gjort om de andre. Lige i øjeblikket, der går det lidt langsomt med hensyn til at optage video, fordi at min rygskade den lige brød op igen i den her uge eller sidste uge. Så jeg har ikke kunnet sidde særlig meget i computeren eller optage på video, så jeg håber lige bære over med, at der lige går lidt længere tid mellem videoerne, fordi det er sådan, at jeg skal lige være okay og kunne holde til at sidde ved computeren rigtig hjemme. Men jeg vil gøre det så hurtigt, jeg kan med at få dem op, så jeg håber, at det er okay med jer. Sidste gang, der fortalte jeg om Ib og om Lulu og Angel, som begge to var døtre af Ib. Jeg kan starte med at sige, at efter Ib blev skadet, eller efter hun blev erklæret uegnet som ridehest, så måtte vi jo igen ud og kigge på ny hest. Jeg kan godt sige, at jeg kigge på ny hest så mange gange, er simpelthen så trættende. Og vi var rundt og kigge på en del, og på det tidspunkt vidste jeg ikke helt, hvad det var, jeg ville, fordi det er sådan, at jeg har sprunget lidt på Ib, og jeg synes egentlig, at det var dejligt at springe. Men jeg var simpelthen blevet så bange stadigvæk på det tidspunkt, at jeg tænkte, okay, godt nok, måske skulle jeg bare købe en dressurhest. Så de fleste heste, jeg var ude og kigge på, var faktisk dressurheste. Og jeg endte med at kigge på en valak, som var sådan en mørkbrun Oldenborg-blanding. Som stod op i, jeg tror det var en af han er Aarhus, men nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Men jo, ham så jeg på, og jeg synes jo, han var en sød og rar hest. Og desværre var det lidt ligesom med dengang, der var sådan med liften, jeg sagde til min veninde og min forlærer, at jeg kan nok komme til at holde af den. Og jeg tror, det var svært, fordi jeg havde haft Ib, som var sådan en stor personlighed. Så det var rigtig svært, at der skulle komme hest efter hende, der var lige så fantastisk og sådan noget. Så jeg tror bare, igen, så tog jeg det bedste, der var. Og lad os bare sige, det ikke altid ender godt. Jeg endte med at købe den her valak, efter at have set ham to gange. Jeg havde nogle rigtig gode prøveture på ham deroppe, og jeg synes, han havde rigtig meget potentiale og super fin. Og jeg synes, han virkede som en rar hest, så han endte med at blive min. Den 1. april 2010 fik jeg ham hjem, og han kom ud og stå, hvor det var, at jeg havde haft liften stående. Og i starten der gik det faktisk rigtig godt. Han var super sød og nem og havde enormt meget potentiale. Jeg tror virkelig, han kunne komme op og gå nogle fine klasser, fordi jeg synes, han var rigtig dejlig gående. Og de første måneder gik træningen enormt godt, og han var bare noget helt andet end Ib. Og på det tidspunkt var det faktisk godt, fordi man har ikke lyst til at sammenligne sine heste på nogen måde. Og sådan noget. Så han var noget helt andet. Han var meget græsen. Det faktisk var enormt irriterende. Han kunne ikke lide særlig mange former for hestebolger. Han kunne kun lide én form for hestebolger. Han kunne ikke lide æbler, hvis de var for sure. Han var faktisk ikke særlig vild med maden, han fik på opstillingssted og sådan noget. Så han var rigtig græsen, hvilket var lidt noget bøvl. Men ellers var han indtaget en flink hest på staldgang og sådan noget. Men jo mere jeg kom til at ride ham, jo værre blev det, fordi lige pludselig begyndte han at blive bange for ting og sager, hvor han lige pludselig bare sprang til side. Jeg kan ikke rigtig forklare, hvad det var, der gik galt, for jeg aner det faktisk ikke, om det var stedet, der stressede ham, eller hvad det var, men det var sådan noget med hensyn til, at lige pludselig så kunne man ikke engang tage ham på mark, uden at han begyndte at løbe virkelig af pommeren til. Til sidst var der kun mig og en anden pige, og så ham, der havde stedet, der kunne lukke ham ud. Og hver eneste gang, vi lukkede ham ud, så foregik det med, at vi skulle have hovedtøj på, så vi kunne have bide i, fordi ellers kunne vi ikke styre ham. Jeg er blevet løbet ned af ham flere gange. Han har prøvet at trumle mig ned. Han har prøvet at style op af mig. Og generelt, så lige pludselig så ændrede han sig bare virkelig, virkelig hurtigt. Og det var rigtig ubehageligt. Jeg har på fornemmelse, at det måske var stedet. Men igen, det her det er kun gætterier. Jeg ved det ikke. Men de første 3 måneder, hvor det gik så godt, der var man simpelthen, åh, det var dejligt, og vi havde så meget fremtid sammen og sådan noget. Og så lige pludselig, hvor han blev sådan der, jeg blev så bange for at ride ham. Så jeg tog ikke ride ham mere. Så jeg var nødt til at have en anden til at ride på ham. Og hun kunne sagtens ride ham med hensyn til det. Og, altså, der var nogle gange, hvor han var lidt, hvad skal man sige, jeg vil ikke kalde det hysterisk, men nok meget nervøs. Og jeg tror også, at når han bliver nervøs, så bliver jeg endnu mere nervøs. Og hvis han begynder at hoppe, så begynder jeg også sådan helt, åh, der virkelig sådan kortslut i mit hoved. Og det gik som regel rigtig galt. Så hun overtog ham med at ride ham i noget tid. Men lige pludselig får jeg at vide, at han er halvt. Og hun ved ikke hvorfor, han var blevet halvt under ridning. Og vi sender ham selvfølgelig igennem masse undersøgelser. Jeg får at vide, at han har en gaffelbåndsskade. Jeg kan ikke forklare, hvad en gaffelbåndsskade er, men jeg kan måske sende en link til, hvad det er.
Og han kom i scanning, hvor det var, at de konstaterede det, og så lige pludselig sagde de, at vi skulle bare begynde at ride ham igen. Ja, det var nok ikke gaffelbåndsskaden. Problemet var, at det stadig var gaffelbåndsskaden. Så vi tog ham til et andet dyrehospital, kørte til Fyn, hvor det var, de sagde, at det lignede en kronisk gaffelbåndsskade. Og når man siger kronisk, så betyder det altid på evigt. Jeg fik at vide, at jeg skulle stille ham på en mark 3 måneder og prøve at glemme ham. Jeg har aldrig nogensinde hørt noget så dumt i hele mit liv. Hvordan skal man kunne glemme en hest ved at sætte ham derud? Fordi lige pludselig, så jeg havde sådan lidt, jeg havde ondt af ham, og jeg følte ikke, jeg havde givet ham nok, fordi jeg havde været nervøs. Så det, han rent faktisk lige pludselig skulle stå, det gav mig så dårlig samvittighed. Så jeg havde bare sådan lidt, at jeg skal glemme ham. Hvad tror I selv? Hvordan glemmer man en hest, man holder af? Fordi det var ikke, fordi jeg hadede ham. Jeg var bare nervøs, når jeg sad på ryggen af ham. Så i 3 måneder kom jeg hjem til min forældre og stod. Og så 3 måneder senere skulle vi så tage ham over igen og få en ny vurdering af skaden. Problemet var, at Jarl, han fungerede bedst som ridehest. Jarl begyndte at tabe sig voldsomt, da han stod hjemme hos mine forældre. Han fik det samme, som Ip fik, da hun var højgravid, at spise. Det var ikke, fordi han manglede noget. Jeg tror bare, at den hest var så glad for at arbejde, at når det var, han ikke fik den træning, han skulle, så blev han dybt deprimeret. Og Julie mener, nej, der er ikke noget galt med den. Og jeg kendte min hest på det tidspunkt. Jeg kunne se, at psykisk var han meget, meget, meget nede. Han var rigtig trist, han var ustabil, han ville overhovedet ikke leve mere. Så en uge inden vi skulle til check-up på dyrehospital, der lagde han sig ned på marken og ville ikke rejse sig. Jeg fik at vide dyrlægen, nej, det er bare kolik, det der, så han skal bare lige, nej, sagde jeg så, det er ikke kolik. Han vil ikke mere. Han vil ikke leve. Han er trist. Han er ked af det. Han er ikke kolik. Han lagde sig ikke ned for rulle, så han gik over og lagde sig nøjagtigt samme sted hver gang, hvor han bare lå. Han havde ikke ondt eller noget, så det som han synes, at han ville bare ikke leve mere. At se sin hest have det sådan der, er noget af det sværeste, jeg nogensinde har set. Han opgav virkelig livet. Og igen, min samvittighed var frygtelig dårlig. Men jeg er altså skadet bedre. Og da vi tog ham på dyrehospital til check-up efter 3 måneder, var han blevet utrolig tynd. Og det første Jylland, han spørger mig om rigtig provokerende, giver du nogensinde noget at spise? Så sagde jeg så, ja. Han kunne ikke forstå det. Sådan, jeg tror bare generelt ikke, at dyrlæger kan forstå, at der er sådan en heste, de kan fejle noget psykisk med hensyn til det. Det var tydeligt, at Jarl, han havde fået en depression. Jeg har ikke set det før hos heste, anden faktisk lidt hos Molle. Molle havde lidt af det samme til sidst, da han ikke var i arbejde mere. Men Jarl havde opgivet. Fuldstændig. Han havde sådan lidt, altså det var virkelig som, han syntes, han kunne ikke være en hyggehest, eller en, der bare gik på folden. Det var umuligt, det ville han ikke. Han var for ødelagt og trist. Og siden at hans ben, hans gaffelbåndsskade, ikke var bedre, så blev han aflivet. Det værste var med hensyn til det, at det er sådan, at vi skulle have forsikringen til at sige god for, at han må blive aflivet. Og de havde lovet mig, at det ville tage 2 til 3 dage. Det tog 2 uger. 2 uger skulle Jarl stå på dyrehospitalet. Før det var, at de ville aflive ham. Det var virkelig, virkelig noget svineri. For den hest havde det bare ikke godt. Så jeg endte med at sige farvel. Og så blev han aflivet efter 14 dage. Troede jeg. Eller det gjorde han, men lige pludselig så fik vi ikke nogen dyrlægeregning fra dyrehospitalet. Angående hans aflivning. Og jeg ringer så og spørger, hvorfor har jeg ikke fået en regning for det? Og så siger sekretæren, nå, men jeg ved forresten ikke, om sagen den er afsluttet, ser det ud til. Det har dyrlægen ikke skrevet noget om. Så siger jeg, hvad betyder det? Hvad betyder det, at sagen ikke er afsluttet? Men det betyder, at jeg faktisk ikke ved, om din hest er aflivet. I skal se mig i hovedet. Det her, det var en måned efter, jeg havde fået at vide, at han skulle være aflivet. Lige pludselig, så vidste jeg ikke, om min hest var sådan, som havde lidt så meget på det tidspunkt stadig var i live, for det kunne de ikke finde ud af over på det dyrehospital. Jeg var så rasende.
Der gik 5 timer, hvor jeg snakkede med 2 forskellige sekretærer. Og de rent faktisk bare ikke gad at undersøge det. Jeg havde sådan, at jeg kan ikke bare gå ud i stallen og tjekke, om hesten står der. Så svært kan det dele med, der ikke være. Nej, det kunne jeg ikke finde ud af, han synes. Det var første gang, min far, efter jeg snakkede med ham, han ringede over til dem og svinede dem til og sagde, nu må I dele med lige komme på banen med et eller andet. Og så kunne de fortælle, at han var blevet aflivet den rigtige dag. Men hvorfor hulen kunne de ikke fortælle mig det for 5 timer siden, så jeg ikke havde siddet og grædt i 5 timer, og jeg gerne, at min hest var i live. Det var noget svineri. Så lige pludselig, det du rent faktisk troede med hende, synes jeg, at jeg han var kommet godt af sted og sådan noget. Så selv om det er sådan, at du faktisk stadig var i sorg, så lige pludselig skulle du hives op i igen, at han måske faktisk ikke var aflivet. Det var så frygteligt, og jeg håber aldrig nogensinde, at nogen gennemgår det her. Og efter det har vi boykottet det dyrehospital, det var vi nødt til, fordi det var utilgiveligt, at de ikke havde styr på deres ting. Så endnu en gang havde jeg en hest, der endte rigtig skidt. Jeg var efterhånden ved at være vant til det på det tidspunkt. Så. Det er hårdt. Det er hårdt at være eneste gang, du synes om en hest, og så går det bare galt. På det tidspunkt var jeg ved at opgive det. Jeg gad ikke mere, jeg orkede ikke mere. Jeg havde bare sådan, hvad er pointen overhovedet, hvis jeg aldrig nogensinde er glad? Hvad er pointen overhovedet at ride, hvis det er sådan, det hele tiden bare er kaos, og det er deprimerende, og der er ikke noget, der gør dig glad eller noget. Det er simpelthen frygteligt hver eneste gang. Jeg var overbevist om, at jeg vil aldrig nogensinde ride mere. Så dengang det var sådan, at vi havde mistet Jarl, så havde jeg sagt til mig selv, at hvis jeg ikke finder den rigtige hest nu, så skal jeg ride. Så jeg dropper det, jeg gider ikke mere. Og jeg kiggede faktisk ikke rigtig sådan på nettet. Jeg søgte ikke efter noget. Men ved tilfælde så loggede jeg ind på hestegalleriet, hvor der var en annonce. Hvor der stod mormor, sikker hest, sælges. Og jeg tænkte, ja, der er rimelig meget mormor. I hvert fald, når jeg er så bange. Så jeg henvendte mig på hesten. Og skrev. Han stod på Sjælland. Han var en Oldenborg. Han var 14, fylde 15. Og jeg havde sådan lidt, han mindede lidt om Jarl. Og man har faktisk ikke lyst til lige efter Jarl at have en, der minder om Jarl. Fordi man vil gerne have noget, der også ligger om. Langt for den her, som lige her skulle sige farvel til. Men jeg tænkte, okay, godt nok. Det skadede ikke noget til at se, så jeg mig og min veninde, vi tog over og så hesten. Og lad os bare sige, jeg har video for dengang, jeg prøvede ham første gang, og det ser ikke kønt ud. Det er virkelig ikke pænt. Det er ikke pæn ridning fra hverken hans eller min side, og min veninde havde lidt forkert sådan, fået indstillet min kamera, videokamera forkert, så det blev sådan lidt, ja, jeg tror, vi fik 2 minutter, hvor jeg red ham. Som det var, man kunne bruge. Jeg havde ikke noget været galopperet på, men jeg havde kun noget været travet. Så det var sådan lidt, og jeg havde sådan lidt kigget på videoen, når jeg kørte hjem, ikke? Og min veninde, hun sad ved siden, og jeg tænkte, gud, hvor ser jeg frygteligt ud. Ej, det kan, nej, det er pinligt. Ej, det var ikke et godt køb eller noget med hensyn til. Og alligevel så kunne jeg bare ikke glemme den her hest, og jeg kunne ikke finde ud af, hvad det var. Der var et eller andet ved den her hest, som tiltalte mig, og jeg kunne bare ikke finde ud af, hvad det var. Jeg kunne ikke fortælle, hvad det var. Jeg begyndte bare at sidde og se de der 2 minutter der af den video. Jeg tror, jeg så videoen 10 gange om dagen. Og så sad jeg lidt forskellig musik til, så det var det passet til, skal man sige, rytmen, når jeg travede. Meget mystisk, jeg har aldrig gjort før. Jeg tænkte, nej, det er jo ikke noget. Nå, vi kunne altid tage over og prøve ham igen, så jeg tog over og prøvede at springe en lille smule på ham. Det var meget små. Sådan, kryds på den her størrelse. Men det var stadigvæk interessant, at jeg rent faktisk turde springe på ham. Og da vi kom derover anden gang, der var der sådan noget juleoptog, som det var, at der var en masse, der skulle til, men så var det blevet glat, så de skulle ikke juleoptog, så der red omkring 20 heste rundt ind i hallen med nisseoutfit og bjæller på, som skulle have været afsted, men som ikke kom. Der var 2, der faldt af fra det optog ind i hallen. Og den her hest, den gik bare og, som jeg var over at prøve, gik bare og stenede. Fuldstændig rolig. Og der var det anden gang, jeg så ham, jeg tænkte, okay, der er et eller andet her, der er et eller andet specielt ved ham. Og da jeg skridtede ham af, der skridtede jeg af for lange tøjler, og uden at have mine fødder i bøjlerne. Og jeg ved godt, folk siger, nå, okay, hvad så? Men for mig at ride på en fremmed hest, hvor det er sådan, jeg rent faktisk smed begge bøjler og
det helt løse tøjler. Det var virkelig stort på det tidspunkt. Fordi jeg havde haft så mange dårlige oplevelser med hensyn til heste, at jeg var bange for dem. Specielt når jeg var ude at prøve dem. Så jeg havde sådan lidt, at det var noget helt specielt. Og min veninde, hun havde taget video, hvor hun zoomede ind på, hvor man kunne se, hvad der sådan, jeg redde uden bøjler. Fordi hun synes også, det var noget helt specielt. Han hed Skjaldhøj Tobias. Men han blev bare kaldt for Tuppe. Efter at være over på ham anden gang, var jeg ret sikker på, at jeg gerne ville have ham. Så han kom i handelsundersøgelse og røntgen. Men på røntgen viste sig, at han havde spat i begge bagben. Og jeg havde jo haft Lisa, min pony, som havde spat, og ærligt talt, det var noget værd bøvl. Hun havde været meget halvt påvirket af det. Det gode ved det var så, at dyrlægen sagde med hensyn til Tuppe, at det sad et sted, det er noget med, at der er, sådan, der er et overklideled mellem og et under, og jeg kan ikke lige huske, hvordan det er med hensyn, hvis det sidder et bestemt sted, så udvikler det sig ikke så meget. Så hun sagde god for ham. Hun sagde, at han faktisk var en rigtig, rigtig fin hest i taget betrækning, at han var lidt op i alderen. Og hun ville ikke have noget imod at sende ham igennem til mig. Hun sagde, at det var sådan, at spatten ville ikke rigtig komme til at påvirke. Men man kan jo ikke vide det. Det er en chance, man tager. Og jeg havde sådan, åh gud nej, skal jeg så købe ham, når han er spat? Og åh nej, jeg ved ikke. Og åh, hvad det. Og jeg ville bare have den her hest. Det er første gang i flere år, at jeg kunne mærke, at den her hesten ville jeg bare have. Så på trods af spat, så endte vi med at købe ham. Og Tuppe, han... Tuppe var en meget speciel hest. De første 4 måneder havde vi sådan lidt kommunikationsproblemer. Han var meget sur. Når han stod i boksen, var han rigtig sur. Han ville ikke rigtig have, at man kom hen til ham og ind til ham. Og specielt når han spiste, var han endnu mere gal. Og han blev sur på de andre heste. Og når jeg skulle hente ham, så gad han sådan lidt komme eller noget. Så var han bare, stod han bare og kiggede på en sådan... Og så gik han, eller så blev han bare stående. Han gad rent faktisk ikke rigtig kommunikere. Det var de første 4 måneder. Og så kom foråret, og jeg begyndte at ride ham mere og mere. Jeg havde nogle rigtig gode ture på den her slip pludselig. Og Tuppe, jo i takt med, at jeg brugte meget mere tid på ham, så ændrede han sig til det positive. Han begyndte at komme på marken. Når det var, jeg kom, og han så mig, så kom han selv gående. Han begyndte lige pludselig, han kunne smile, han kunne kysse. Jeg ved ikke, om det var noget, jeg havde lært ham. Eller om det var noget, han kunne i forvejen. Jeg har ingen anelse om det, men han kunne. Og han nussede og nullede og var bare så sød. Og det var sådan, at jeg havde mod til det. Jeg havde mod til de forskellige ting, når jeg havde ham. Jeg begyndte at ride uden sadel, bare i hovedtøj. Både på banen og også løbe rundt på tur. Jeg kunne drage på ham uden sadel. Hvilket jeg ikke havde gjort i mange år. Ikke siden jeg var ponyrytter, tror jeg faktisk. Der var et eller andet ved Tuppe, som var... Jeg ved det ærligt talt ikke, fordi når man så på papiret, at han var en gnaven gammel hest med spat, så var det måske mærkeligt at sige, at der var et eller andet godt der. Men han var simpelthen, i mit hoved til mig, var han perfekt. Jeg havde så mange oplevelser med Tuppe. Vi startede ikke rigtig store stævner, vi startede et par stævner, og det gik faktisk sådan set okay. Jeg startede med dressur, fordi jeg turde ikke rigtig springe. Men vi startede også egentlig springstævne. Det var ikke kønt, men... Ja, vi fik det prøvet og sådan noget, men Tuppe var, han er nok en af de heste, jeg vil kalde min soulmate. Fra det, jeg fik, da jeg købte ham til det vej, jeg havde til sidst, det var et mirakel. Og det lyder rigtig måske ondt over for andre heste, men Tuppe her burde have sin helt egen video. Fordi Tuppe for mig var... Han vil altid være et af de kæreste ejer, jeg har haft igennem min heste. Jeg har været på stranden med ham. Jeg kunne ride lidt tur med ham. Han var nogle gange meget frisk. Men ja, Tuppe var jeg ikke bange for på nogen måde. Jeg begyndte også at ride uden sadel. Og jeg galopperede også på ham uden sadel og i en grime. Og til sidst så begyndte jeg at ride cordeo på ham. Og han var bare perfekt på alle måder. Jeg elskede den hest så højt. Jeg kan ikke forklare, hvor meget jeg elskede ham. Det tror jeg aldrig nogensinde,
at jeg kan forklare. Jeg tror kun, det er mine nærmeste, der har set mig og Tuppe sammen, der ved, hvor speciel han var for mig. Altså, det, jeg kan ikke engang i en video forklare det her, fordi jeg har aldrig nogensinde haft det som en hest før. Den eneste, jeg nogensinde haft det sådan tæt på, det var Molle. Men Molle, han var mere konkurrencepræget og sådan noget der. Sådan, Tuppe, han var bare god for mig med hensyn til, at jeg var bange, jeg var nervøs, jeg turde lige pludselig en masse ting på ham. Ting, som jeg måske ikke havde turet før. Der var bare altid noget særligt ved at være sammen med Tuppe. Jeg havde sådan lidt, når min dag var virkelig dårlig, og jeg havde haft en rigtig dårlig dag, så kunne Tuppe altid redde den. Jeg har haft så mange oplevelser på Tuppe, som jeg ikke kan beskrive. Jeg havde Tuppe i 4 år. Og det tidspunkt var han fyldt 18. Og det sidste år var han kommet på pension hjemme ved mine forældre, så han kunne få lov til bare at gå som turhest, fordi det sidste gad han ikke rigtig dressur med. Det var tydeligt sådan en baneridning. Det synes han ikke var det fedeste, og han var lidt træt af det, så han fik lov til at gå som turhest. Og det nød han jo. Han nød at få lov til at hygge sig på folden, når han gik sammen med Liffen og Ip på det tidspunkt. Og han elskede simpelthen at bare gå hjemme og så komme på tur. Når han var på tur, altså det var som at se en, som at se en 5 år, så han levede fuldstændig op, og han var så glad. Men desværre så var han jo op i alderen efter 4 år. Tuppe, han begyndte lige pludselig at ændre sig. Faktisk så efter nytår, sidste år 2015, i januar, der begyndte Tuppe at ændre sig. Han begyndte at have svært ved at gå på sin ben. Han begyndte at have ondt. Det var tydeligt, når han gik, så havde han ondt. Han begyndte at blive lidt aggressiv. Ikke over for mig, men over for andre. Han ville løbe min mor ned på gangen. Og jeg havde nogle små piger med ude, som skulle sige hej til ham. Der begyndte han sådan at bukke ud efter mig, bidde ud efter mig. Det var slet ikke Tuppe, det lignede ham ikke. Altså, Tuppe ville jo gerne, han elskede alle mennesker. Altså, han elskede små børn, og der små børn, der havde reddet på ham, og sådan, der bare kunne ride ham rundt selv. Og det var en der bidløs. Så alle kunne med Tuppe. Men til sidst kunne Tuppe ikke med alle. Jeg følte på det tidspunkt, at det var, at Tuppe, han var ved at sige fra. Udover det, så havde han haft nogle lunge- og sådan nogle hosteproblemer i over 1½ år. Vi har prøvet at behandle det så mange gange. Og han har fået det, der hedder binyrebarkhormon, men det er noget, der er rigtig, rigtig stærkt for en hest. Det er noget, som det er, som man ikke bare kan blive ved med at proppe i en hest og sådan noget. Så Dyrland sagde, jeg tør ikke give ham mere af det her. Og hun kunne ikke give ham mere. Der havde han været på penicillin 4 gange, og det havde ikke hjulpet. Og dyrlægen sagde til sidst, at jeg ved ikke, hvad mere jeg kan gøre, for jeg synes, hans lunger er altså ved at være smadret. Så efter 4 år med Tuppe, der måtte jeg tage jordens sværeste valg. At sige farvel til Tuppe. Jeg kan ikke fortælle jer, hvor ondt at det gjorde. Jeg havde sådan forberedt mig på det, fordi Tuppe, han var jo ved at være ældre. Jeg ved godt, at 18 år ikke er gammel, men han var en stor hest på 1,75. Han var ikke så pæn i det, som han havde været. Han begyndte at tabe sig rigtig meget. Og jeg har sagt, okay, godt nok, inden det er, det går helt galt, hvor der sådan, at vi engang kommer ud, og så kan han ikke rejse sig på grund af, at han er ondt, eller han er dårlig, eller et eller andet, så skal vi få lov til at tage afsked med ham, inden at han bliver så dårlig. Han fortjener at komme herfra på en værdig måde. Så jeg havde været forberedt sådan i flere måneder på, at Tuppe, han skulle væk. Men da dagen så kom, jeg kan ikke fortælle jer, hvordan det var. Jeg skulle sige farvel til Tuppe den dag. Og vi var bagefter inde og sige farvel til ham, efter han var blevet aflivet, hvor jeg sad inde ved ham. Noget jeg normalt ikke gør, men jeg havde brug for at være hos Tuppe til, han var helt over på den anden side. Og det var som, selvom jeg var i mit hoved, var jeg så forberedt på det her.
men psykisk og følelsesmæssigt var jeg slet ikke. Så kort tid efter, at jeg havde sagt farvel til Tuve, der endte jeg med at få en depression på grund af det. Det var virkelig det der med hensyn til, at Tuve han ikke var i min hverdag mere, at den der stabilitet, han altid havde, at han var altid den, der hjalp mig. At lige pludselig så var han der ikke. Han var ikke den, jeg kunne gå til mere, hvis der var et eller andet galt. Han var ikke, jeg kunne ikke tage en tur på ham og sige, okay, godt nok, så glemmer jeg alt, mens jeg sidder på ham. Lige pludselig var den mulighed der ikke. Så jeg endte med at få en depression, på grund af at miste Tuve. Jeg begyndte at få sådan nogle angstanfald. Jeg ved ikke, om folk ved, hvad angstanfald er, men det var sådan noget, hvor du ikke trække vejret, du hyperventilerer, og du er slet ikke dig selv, og du føler, som du skal dø. Og jeg havde det sådan hver dag på grund af, at Tuve han var væk. Så selvom jeg var så forberedt i mit hoved på, at jeg skulle sige farvel til Tuve, så var det så chokerende, så voldsomt, at jeg bare lige pludselig manglede ham, at min krop og mit hoved kunne slet ikke følge med. Jeg brød fuldstændig sammen og måtte ligge i sengen i 2-3 måneder. Hvor jeg næsten ikke kunne noget som helst. Tuve var enestående. Han var unik. Han var speciel. Han er nok en af de, han er den hest, der har betydet allermest for mig i hele mit liv. Jeg husker vores minder som noget helt fantastisk. Men samtidig så, det med Tuve er stadigvæk så tæt på for mig, at jeg har rigtig, rigtig svært ved at fortælle om det og se videoer og billeder. Og Tuve han burde altid fortjene for sin egen film, fordi at hvad jeg ikke kunne fortælle om Tuve. Jeg kunne fortælle alt om Tuve med hensyn til det. Jeg elskede den her så højt, og jeg elsker ham stadigvæk. Han vil til evig tid være de mirakel, der gjorde, at jeg ikke opgav. Han er den grund til, at jeg rider i dag. Han er den grund til, at jeg stadig vil, at jeg stadig tør. For han gav mig alt. Jeg ville ikke være den i dag, hvis det var, jeg ikke havde haft ham. Og jeg kigger ofte op på himlen og siger tak til ham for alt, hvad han gav mig. Han vil for evigt være i mit hjerte på en helt speciel plads. Og jeg tror aldrig nogensinde, at jeg vil få en hest som ham. Som var så speciel og kærlig og jeg kan ikke forklare nok om Tuve. Jeg kunne bruge timevis på at fortælle, hvor fantastisk en hest han var. I hvert fald var han drømmehesten for mig. Og han vil til evig tid være min soulmate.